Du skal mærke det, skal du. Ja, det er ikke. Hun gør det ikke godvilligt. Så bliver det godt at mærke alt det kolde vand. Det bliver rigtig godt, Natasha. Det bliver så godt. Og vi skal have vest. Nej, nej, vi skal først ned. Du må godt hjælpe, Camilla. Nej, jeg holder hende. Jeg hjælper med. Så er vi klar. Du kan allerede begynde at tænke på, hvordan det gør. Jeg tager lige den her jakke. Skal jeg lige tage mit tag? Ja, hvor er det godt. Det er ligesom en fisk i vandet, jo. Nu får du ekstra meget, fordi du har ladet det gå så lang tid, Natasha. Og Milton, han skal kigge ud. Bare Milton. Lad så lige lidt længere op. Jeg er nødt. Der er en stor vandbyt lige derovre. Nej. Der er en stor vandbyt. Nej, vi kan ikke se en skid her. Se en skid. Ej, ikke din hest. Det er din mor. Der er ro på. Hun er ikke beskidt. Det er en ommer. Der er også en hest, der er skidt derhen. Hun er en vild en. Hun giver ikke op. De har sgu da et vandspiltog. Så. Han vrinskede efter dig, skal du? Du kan lige holde ham en gang her. Jeg skal lige have et billede, hvor du står sammen med ham.